Jeg hedder Anne-Katrine, og jeg er landsforkvinde i Dansk Flygtningehjælps Ungenetværk, som i daglig tale kaldes DFUNK. DFUNK er en ungdomsorganisation, som blev startet i 2009, og pt. Er på at have lidt over 800 medlemmer. I DFUNK arbejder vi for at forbedre vilkårene for unge flygtninge og etniske minoriteter i Danmark og internationalt. I øjeblikket er vi i gang med et projekt, som hedder Flygtninge i Fokus. Det er et stort projekt, som vi arbejder på i DFUNK, og som de frivillige arbejder på. Det er et projekt, hvor vi sætter fokus på de unges ret til et ungdomsliv, og især retten til et ungdomsliv for unge uledsagede flygtninge. De er altså ankommet alene til Danmark, og har derfor ikke nogen voksne, som kan tage sig af dem og sikre deres trivsel. Det er særligt det, vi synes, det er vigtigt at være opmærksomme på. For de her unge har et særligt behov for, at vi i Danmark tager os af dem og sikrer deres udvikling, sikrer deres uddannelse, sikrer, at de trives, sikrer deres sundhed, sikrer, at de får og har en mulighed for at udvikle sig fysisk i forhold til at have nogle gode fritidsaktiviteter. Og at vi igen sikrer os, at de har mulighed for at deltage og blive hørt og føle sig anerkendt i det samfund, de nu engang er i. Altså med hensyn til de unge og børnene, der er vores største fokus, at vi synes, de skal have ret til en rigtig skolegang. At de i hvert fald ikke skal have sagt bagud, mens de er i Danmark. Tværtimod skulle man gerne give dem et løft, mens de er her. Fordi det er jo på alle mulige måder vil gavne dem på længere sigt, uanset om de skal blive her eller sendes tilbage. Så må vi da gøre, hvad vi kan for den her trods alt meget lille gruppe af meget sårbare unge og børn, mens de er her. Og det vi gør lige i øjeblikket, det er jo faktisk at sætte dem tilbage på alle mulige måder. Både psykisk kan man se af rigtig mange undersøgelser efterhånden, at børnene for det første kommer med traumer hjemmefra, mange af dem, og at de så faktisk udvikler endnu værre traumer af at vente i asylcentrene. Og det synes jeg er meget alvorligt, at det faktisk er Danmark, der skader børnene mere end de krige og frygtelige oplevelser, de kommer fra. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Det vi oplever, det er, at rigtig mange af de unge asylansøgere ikke får de muligheder, som danske unge normalvis har i deres opvækst og i deres ungdom i Danmark. De har ikke samme muligheder for at gå til aktiviteter. De skal selv ofte forholde sig til og sørge for at få en sund kost. De har ikke særlig mange muligheder for at være deltagende. Og det er meget svært for dem at koncentrere sig om og være motiveret for at få en god uddannelse, fordi de sidder i den situation, de gør, hvor de hele tiden tænker på, at de er på flugt, hvor de hele tiden skal forholde sig til, at deres sag bliver behandlet, og at der måske kommer et afslag, men forhåbentlig får de mulighed for at blive. Jeg tror ikke, det er ond vilje, at Danmark gør sådan her, men effekten er bare så tydeligt og så klart belyst fra alle mulige undersøgelser, at det er faktisk det, vi gør. Vi skader børn, og vi sætter dem bagud i deres udvikling, både personligt og indlæringsmæssigt. Vi sætter derfor fokus på fire temaer med det her projekt. Vi sætter fokus på deres sundhed, deres fritid, deres uddannelse og deres muligheder for at deltage. Projektet tager afsæt i en dialog, vi har haft med en gruppe unge uledsagede flygtninge, som har fortalt os om de forhold, de lever under, og de udfordringer og problematikker, de oplever rundt omkring på centrene. På den måde tager vores indsats og vores anbefalinger udgangspunkt i den virkelighed, rigtig mange unge asylansøgere står i dag. For det første så er det enormt vigtigt, at de unge sikres en stabil base. Det vil sige, at de ikke skal flyttes rundt mellem centrene, som det er i dag. Flere af de unge oplever at bo på op til 6-7 forskellige centre i den tid, de er asylansøgere. Det er meget frustrerende for dem, og det gavner ikke deres udvikling, taget i betragtning, at mange af dem jo netop kommer fra en meget ustabil hverdag, et meget ustabilt liv. For det andet, så er det rigtig vigtigt, at de unge har nogle gode aktivitetsmuligheder, som kan få dem væk fra centrene, kan få dem ud i lokale miljøet, hvor de kan få et kendskab til danskerne, og hvor danskerne kan se, hvem de her asylansøgere er, så man får en gensidig forståelse for hinanden. Det er desuden også med til at få dem væk fra deres tanker omkring deres asylsag, som de ofte bruger enormt meget tid på at spekulere over, når de er på centrene. For det tredje,
så er det rigtig vigtigt, at de unge får nogle gode uddannelsesforhold. Som det er i dag, så er der rigtig mange asylskoler, som underviser de unge flygtninge. En af vores anbefalinger er, at vi integrerer de unge flygtninge i folkeskolen. På den måde kommer de hurtigere til at stifte bekendtskab med sproget, får en forståelse for den danske kultur og får et netværk, som er vigtigt for dem, så det ikke kun er andre unge flygtninge med problemer og frustrationer, som de omgås i deres hverdag. For at få de her anbefalinger på dagsordenen, har DFUNK taget initiativ til det her projekt. Og som en del af projektet skal vi ind på Christiansborg og præsentere vores anbefalinger for politikere, for NGO'er, for andre frivillige, der arbejder med området, for de ansatte, der til dagligt arbejder på centrene og har deres daglige gang med omkring de unge. Vi ønsker at sætte flygtninge i fokus, blandt andet for at gøre vores medborgere opmærksom på de forhold, som rigtig mange uledsagede flygtninge lever under i de danske asylcentre. Det gør vi, fordi vi mener, det er enormt vigtigt, at der bliver gjort en aktiv indsats for at ændre vilkårene for de unge. De unge har meget få muligheder for selv at komme til orde i det danske samfund. Vi vil derfor rigtig gerne fungere som et talerør for de unge, så vi kan sætte fokus på de problematikker, som de unge oplever rundt omkring på centrene, og så vi kan forholde os til det og ændre forholdene.